Hej, i dag har vi købt en Dubai-chokolade. Og I kan se, at den er fra Lidl. Nu kan vi lige prøve at åbne den. Hvordan åbner man det her? Hjælp. Sådan der. Det dufter godt. Du er lidt fedt med dig, det. Nå, nu skal jeg prøve. Er du klar? 1, 2, 3. First taste. Det er så lækkert. Smager godt. Det smager godt. Crazy. Er det godkendt, venner? Ja. 9 ud af 10. Sådan. 9 ud af 10. Jeg vil også sådan sige 9 ud af 10. Hvad siger tøseren? 9 ud af 10. 9 ud af 10. Det var en succes. Dubai.